krudt er en blanding af svovl, salpeter og trækul. Det består af ca. 10% svovl, 75% salpeter og 15% trækul. Svovl fremstilles ved at tilsætte en syre til en opløsning af fiksersalt. Fiksersalt, som er Na2, S2 og O3 ved tilsætning af syre til en thiosulfatopløsning, vil der dannes fast svovl som bundfald. Kaliumnitrat eller salpeter fremstilles ved calciumkarbonat, salpetersyre og kaliumsulfat. Calciumkarbonat, som kan være kalk, kridt eller marmor, er opløselig i salpetersyre under udvikling af carbondioxid. En calciumopløsning kan reagere med en kaliumsulfatopløsning ved en fældningsreaktion, hvor der udfældes calciumsulfat vand 1-2. Derefter kan kaliumnitrat udvindes af opløsningen ved inddampning. Tørt træ kan sættes på en tilnærmet kemisk formel som C6H9O4. Det betyder ikke, at træ består af C6H9O4 molekyler, men blot forholdene mellem C, H og O-atomerne. Hvis tørt træ opvarmes uden luftens adgang, vil det afgive dampe og gasser og omdannes til trækul. Den tilnærmede kemiske formel for trækul, der har været opvarmet til 400 grader Celsius, er C6H4O. Trækul er altså ikke rent carbon. Så vi er altså gået fra C6H9O4 til C6H4O. Det kan altså ses, at der er forsvundet 5 hydrogenatomer og 3 oxygenatomer, mens carbon er uændret. Når man har fremstillet henholdsvis salpeter, svovl og trækul, kan de pulveriseres hver for sig og blandes med forholdene tidligere nævnt. Så har du en sort krudtsblanding.